DM i Skills, Danmarksmesterskaberne for erhvervsuddannelserne, blev en triumf for 10 unge med tilknytning til Aarhus. De fik alle guld og blev hyldet på Aarhus Rådhus. Så vi får besøg af 10 unge mennesker, erhvervsskoleelever, som har været så dygtige, at de hver især har vundet et Danmarksmesterskab i Skills. Og det har de inden for nogle forskellige erhvervsskolediscipliner. Der kommer et par anlægsgartnere, hvor man blomsterbinder, kommer en gulvlægger, og i alt fra 8 forskellige fag, hvor de så har været så dygtige simpelthen at tage guldmedaljen i år. I et stort arrangement, der fandt sted i Fredericia her i starten af februar. Og så hylder vi dem her på Rådhuset i dag, fordi de er nogle forbilleder. De har virkelig gjort sig umage, og det, at de enten har gået på en erhvervsskole eller har været i en virksomhed her i byen, det er noget, som vi er helt vildt stolte af. Vi vil gerne behøve lejligheden til at give jer et klap på skulderen og anerkendelse for det, I har præsteret. Og jeg håber og tror også, at I er ret stolte over det, I har leveret. Det kommer man ikke sovende til. Det, at I nåede så langt, er jo først og fremmest jeres egen præstation. Men det er også en præstation, som foregår i nogle rammer på nogle rigtig dygtige uddannelsesinstitutioner, som er med til at sikre, at man bliver klædt godt. Og endnu en gang tillykke med Danmarksmesterskaberne. Alt muligt held og lykke på jeres videre. Og så har vi en lille kæft op til jer her i salg.